Tja. Oscar har fået et nyt legetøj. Det er en snor i en pind, eller i et træ. Og han plejer at være ret glad for den. Lige nu er der en gravhund inde ved siden af, så derfor er han lidt sur. Men som I kan se, så prøver han stædigt. Det er her, det vi ser, mine damer og herrer, er den forfatale og meget, meget langtrukne kamp, der hedder hunden mod birketræet. Hvem stopper først? Ingen ved det helt. Selvom hunden den måske ikke ser så stor ud, så har den stædigheden. Så vi ved ikke, hvad der sker. Vender tilbage, så snart vi ved noget. Skal vi lige prøve at rykke lidt i den og se, om hunden følger med? Prøv at se her. Er du klar? Sådan. Og hunden er klar. Og sådan. Sådan underholder man en hund i flere timer.